Denne video viser, hvordan du kan tilmelde dig et kursus, hvis du allerede er oprettet som bruger på bibliotekets kursushjemmeside. Du skal bruge din e-mailadresse og din 4-cifrede adgangskode til kursushjemmesiden. Start med at gå ind på kursushjemmesidens adresse, som er tårnbyBib.plan2learn.dk. Skriv din e-mailadresse og din 4-cifrede adgangskode. Hvis du har glemt din adgangskode, kan du klikke på Glemt adgangskode, og så får du den tilsendt på e-mail. Tryk på Login og tryk på kataloget. Du er nu kommet til en oversigt over de kurser, som biblioteket tilbyder. Hvis du leder efter kurser inden for et bestemt emneområde, kan du benytte filtrene i venstre side. Hvis du leder efter et bestemt kursus, så kan du søge på kursets titel i søgefeltet her. Jeg vil nu søge efter et kursus, der hedder Tilmeld dig et kursus. Og klik på Søg. Her er kurset. Klik på Læs mere. Som I kan se, tilbydes kurset på 2 forskellige datoer. Første gang den 5. august kl. 10-12 på Tårnby Hovedbibliotek. Og anden gang den 9. september kl. 16-18 på Vestamager Bibliotek. Kurset på Hovedbiblioteket er der 4 pladser, der er optaget ud af 15. Det vil sige, der er 11 ledige pladser. På kurset på Vestamager Bibliotek er alle 10 ledige pladser optaget. Der er 2, der er blevet skrevet på venteliste, og hvis du ønsker at blive skrevet på venteliste, kan du trykke på tilmelding. Du vil så få besked, hvis der bliver en ledig plads. Hvis du hellere vil tilmelde dig det kursus, hvor der stadig er ledige pladser, så tryk på tilmelding. Angiv, hvor mange personer du ønsker at tilmelde. Og klik på næste. Tjek, at stamoplysningerne i felterne her er korrekte, og tilføj eventuelt manglende stamoplysninger. Under påmindelser kan du angive, hvordan du ønsker at modtage påmindelser før holdstart. Det vil sige, at du får enten en e-mail eller en sms 3 dage før kurset starter, så du husker at møde op. Klik på næste. Tjek, at kontaktinformationerne er OK, og klik på næste. Du kan nu se, hvor mange personer du tilmelder. Klik på tilmeld. Og klik på OK. Du er nu tilmeldt kurset. Du får tilsendt en kvittering på e-mail, og du kan også vælge at printe en kvittering med det samme.